alle sammen, og velkommen til Cookie Delicious Cookie. I dag der skal jeg lave sådan noget lim, klistre, glimmer ting. Ja, jeg kan ikke helt forklare, hvordan det udtales, men ja, jeg kan vise jer det. Og undskyld folkens, at jeg allerede havde lavet det i forvejen, fordi jeg skulle lige eksperimentere lidt mere. Så ja, lad os komme i gang. Men det her er helt ikke så godt, så jeg starter først med at bruge noget lim. Og så putter man det ud. Og så putter man det i skålen. Sådan der. Og så rører man det sådan ligesom bare rundt. Men nu hvor jeg allerede har det i forvejen, så tror jeg, at det bliver lidt sværere at røre rundt. Men jeg skal også få det. Der. Så. Og man kan selv bestemme, om vi vil have flydende eller knap så flydende. Og jeg putter en hemmelig ingrediens på. Sådan her. I må ikke sige det til nogen, men den hemmelige ingrediens er bare vand og lidt af det her. Så det må I helst ikke sige til nogen, der vil gerne have min til at være lidt flydende. Ja, sådan der. Perfekt. Og nu skal vi have det glitrende. Og jeg har de her forskellige glitterfarver. Men altså, I bliver nødt til at lave det i næste video, så vi ses.